Den danske kunstner Henry Heerup var født og opvokset på Nørrebro. Han flyttede til Vanløse i 30'erne, og for ham var Rødovre Landsby, var det Rødovre Landsby med alt, hvad det hørte til. Landsbykirken Rødovre Kirke blev med tiden indbegrebet af kirke for Heerup, og vi genkender dens karakteristiske røde farve og klokketårnet med de hvide kanter i mange af hans værker. Rødovre Kirke er en traditionel udseende landsbykirke, dog er den markant med sin røde farve, som jo passer godt til bynavnet. Det er den ældste bygning i Rødovre, og dets historie går helt tilbage til 1200-tallet, hvor biskop Absalon af kong Valdemar den Store fik overdraget området med adskillige småbyer, heriblandt Avarta, som var navnet for Rødovre dengang. Kirken er også i dag markant i det Rødovre landsby og ligger nu omsluttet af en moderne forstad. I maleriet Kærlighed i Træskoven har vi også et rødt klokketårn, dog nu med takker, som ikke ses på Rødovre Kirke. Klokken over parret er et af Heerups mange symboler, hvoraf flere, såsom klokken og korset, er hentet fra kirken og fra kristendommen. Klokken er hos Heerup symbol på højtider og særlige markeringer i livet som bryllupper og barnedåb. Det er erindringen om landsbykirkens klokke, der kalder til bøn, til tro, til eftertænksomhed og måske til fællesskab. Korset ses ligeledes som et kristent symbol, som Heerup ofte bruger. Det er et billede på Kristus, der offer sit liv på korset, men visuelt har korset en relation til ærerne i livshjulet, som derimod er et billede på livet. Livet og døden er tæt forbundet i såvel kirken som hos Heerup. Heerup forbinder derfor også ofte flere symboler med hinanden. Korset med hjulet, hjertet eller måske fosteret, som er et yndet billede på livets begyndelse. Gennem sin brug af disse symboler som klokken og korset viser Heerup også kirkens centrale rolle også i dag.